Randers FC TV har fanget Erik Maxen, som har fået debut for Randers FC. Hvordan har det været i den nye klub her? Jamen, det har været rigtig fint. Det har været, som jeg håbede og forventet, gået glat, og gutterne er gode til at tage imod en, og trænerteamet er gode til at forklare mig de ting, som jeg måske ikke har været helt vant til. Så alt i alt er det gået rigtig nemt, synes jeg. Så jeg er rigtig godt tilfreds. Du siger, at træningsteamet har været gode til ligesom at fortælle dig lidt, sådan du kan falde lidt ind. Har de også fortalt dig det der med, at vi tit spiller med 9 mand? Var det noget, man skulle have på det taktiske oplæg? Ja, det havde vi lige. Vi kørte lige et kvarters tid i dag, i tilfælde af, at det skulle ske igen i morgen. Nej, det har de selvfølgelig ikke, men nu har jeg godt lagt mærke til, at det var ikke første gang, vi prøvede det her i sidste torsdag. Så kan det godt være, at det skal implementeres lidt, men sats på, at det ikke sker for ofte fremover. I den første kamp, der er de her andorranske spillere, de spiller meget med temperament og gestikulerer meget til dommerne og falder nemt. Hvordan takler man det, når man også er det fysisk godt spillende mandskab? Ja, men det er jo sådan en klassisk sydlandsk, ikke? At de godt lide at spille lidt på virkelig lidt teatralske. Men jeg synes egentlig, vi klarer det okay. Man kan sige, at vi får et direkte rødt kort. Det er så måske ikke lige at hvad noget hedder, ligesom at takle det perfekt. Men jeg synes også, at der var en dommer, som havde et ansvar for, at det fik en del indflydelse, det gjorde deres opførsel. Så jeg synes egentlig, at lige bortset fra det røde kort, så synes jeg egentlig, vi opfører os, som vi skal, og professionelt. Og der er ikke så meget andet at gøre, end at sige, det er sådan, de gør, og vi bliver nødt til at gå til stålet alligevel, og så ellers prøve at se, om vi kan finde nogenlunde den linje, som dommeren vil lægge, og så spille derudfra. Fordi man kan sige, det er jo en meget fysisk liga, Superligaen, ikke? Jo, så man tænker lidt, er det lidt anderledes i Europa League? Må man gå lige så meget til den, eller hvad? Nu har jeg kun været med i en enkelt kamp, så det er svært for mig lige at generalisere, men jeg tror, jeg har ikke et billede af, at den danske liga sådan er hårdere og egentlig markant mere fysisk bredt end mange andre ligaer i Europa. Nu mødte vi et hold fra Andorra, og altså det er ikke fordi, de ikke kan gå til stålet også, men de er bare gode til også at spille på det, når der bliver gået til dem. Så jeg ved ikke, om der er en lille smule mere sådan rutine og sådan lidt. Man skal være lidt mere snu og spille på de tangenter, man nu engang har. For jeg har egentlig ikke et billede af, at vi spillede groft dernede, eller at dansk fodbold er mere hårdt spillet end europæisk fodbold generelt. Vi fører 1-0. Hvad er taktikken til kampen mod Viborg? Har de noget at komme med, som vi skal være nervøs for? Altså, jeg vil først frem sige, at vi er bedre end dem. Altså det satser jeg også på, at vi kommer til at vise i morgen. I den første kamp, der var vi måske lidt tilbøjelige til at give nogle dødbold væk på den sidste tredjedel, den kan de godt finde på, den kan godt finde ud af at sparke derind, og så kan alt ske. Så det skal vi selvfølgelig passe på. Men ellers så går vi 100% ind til kampen med en tro på, at den kan vi vinde, hvis vi er koncentreret og fokuseret som til enhver anden kamp, og det er vi, som vi er. Så jeg satser stærkt på, at vi trækker sejret ud i morgen, selvom vi har en 1-0'er i bagagen og i princippet kan nøjes med uafgjort. Og der kommer også familie op og kigger på dig. Hvad betyder det generelt set et eller andet sted, at der sidder sådan nogen på lægteren? Og ikke mindst vores normale publikum, som kommer og bakker op om holdet, selvom vi er på udebane. Altså, jeg regner da med, at det giver os lige 5-10% ekstra i forhold til nede i Andorra, hvor der måske var en håndfuld eller to håndfuld på stadion i det hele taget. Så vi kommer på et stadion, vi ikke kender lige så godt som det her, men dog kender bedre end det, vi var på i sidste uge. Det tror jeg alle sammen er med til at give et par procent og gøre os lidt mere skarpe måske. Og med hensyn til familie og sådan noget, så er jeg vant til, at de to gamle, de sidder og følger lidt med. Så når det nu er debuttid på dansk grund for Randers, så tropper de også op. Og man hæfter jo også for dem, man har med familiemæssigt og så videre med karantæner, så de har ikke rum og lys. Nej, jeg har sagt til PC, at de trækker bare løn, hvis der skulle være ødelagte sæder eller noget i den stil.